Patienten møder op i receptionen for at modtage en ansøgning om tilskud til befordring. Patienten udfylder alle felterne på ansøgningsskemaet. Så har vi først Sekretæren afventer, at skemaet bliver udfyldt. Patienten har nogle spørgsmål til sekretæren. Ja, så skriv under der, og så kryds. Okay. Der det, for at være helt sikker på at få udfyldt skemaet korrekt. Og sekretæren modtager nu skemaet og sætter stempel på og skriver under. Og lægger det i en bunke, som er klar til at blive sendt til kørselskontoret. Sådan er posten i receptionen hver dag. Nu tager jeg dem op i forskellige kuvertstørrelser. Og så når jeg har gjort det, så skal jeg om og have dem skåret op på brevåbneren. Og så tager jeg ansøgningen nu. Og så bliver den stemplet, datostemplet. Og efter den skal scannes ind. Så når den scanner ind, så bliver der tjekket i CPR-register. Det er lidt længere om at lukke op. Ja, nu er det jo uheldigt. Det her, det er jo helt for ty. Okay. Og så når det er gjort, så tjekker vi kilometerform. Afstand til sygehus. Med den korteste rute og skriver det på. Så bliver den lagt over i et dueslag herovre. Så er vi færdige med den her på postkontoret. Tilsynsskemaet er til videre behandling. Ja, vi har en patient, der skal have undersøgt, om vedkommende er berettiget til befordringstilskud. Og det første, jeg skal have undersøgt, det er, om vedkommende får en pension, fordi det er ikke afgået i fælles.
Jette Jensen fra Region Midtjyllands kystkontor. Jeg skal have din hjælp til at finde ud af, om en borger her i Region Midtjylland får pension, inden jeg udbetaler nogle hørepenge til mig. Personnummer, det er... Ja, super. Tak for det. Amen. Derefter skal jeg undersøge, om vedkommende har fået før, og de løs når jeg personnummer. Og det har han ikke. Så skal vi have fundet ud af, om han har, hvad han skal have, og om det er en borger fra Lemvig, der skal til Ringkøbing, og så han er berettiget til transporttilskud. Og han skal have 70 kroner. Så skal vi have lavet en udbetalingsbilag. Sådan. Så er den klar til bogføring. Og det bliver gjort i øs. Og vi vedhæfter bilaget, så vi kan se. Sådan, så har borgeren fra Lemvig fået udbetalt sine kørepenge.